Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi sådan et en Deathrun bane igen, fordi jeg har fundet en, der så sjov ud. Tænker jeg, den prøvede jeg lige. Og hvis I kan høre på mig, at jeg ikke lyder så forfærdelig glad, så er det fordi, jeg optager den her intro, efter jeg er færdig med mappet. Og jeg brugte ikke så færdig lang tid på det, men jeg blev tiltet. Der var nogle et baner, der var simpelthen var forfærdelige, og de var irriterende, rigtig irriterende, men jeg fik det klaret til allersidst. Så I får nogle clips af mig, der kommer til at struggle helt vildt meget. Og som altid, så skal I lige bruge min kode i itemshoppen. World Creator, Bønne, og så kan I købe lige hvad jeg har lyst til. Jeg kan se, at I har fået rettet priserne her. Jeg købte det her, lige da den kom ud, 5 minutter efter den kom ud, cirka. Der kostede den 1200. Og jeg tænkte, det var nok bare en bug, fordi det skulle være bloodskin. Men nej, nu er det sat ned til 800. Og jeg har ikke fået min V-box tilbage. Jeg føler mig scammet. Og det vil jeg gerne have tilbage, så det håber jeg, der kommer. Og så kan jeg se den her pickaxe her. Nej. Der var grøn, sidste gang den var i shoppen, men den har altid kostet 800. Og så ændrede den til den er blå nu. Så det passer med priserne. Men ja. Nu videoen, forhåbentlig. Det er blevet Deathrun-tid. Igen. Fordi at, jeg er ikke så god til det her stadigvæk. Så nu tænker jeg, at jeg skal øve mig i at blive bedre til Deathruns. Og den her, det er sådan en, den starter nemt, og så bliver den sværere og sværere, og så er der vist 25 levels eller sådan noget. Jeg tænker, det er lige mig. I hvert fald de første levels. Og så må vi se, hvordan det går. Kan man hoppe helt der? Det kan man godt, okay. Embiid. Jeg kan ud fra, mange af de sådan, første, de er ret nemme. Hvad? Nå, det er bare check. Okay, det er der check for endnu. Jamen. What? Nej, hvad? Jeg kan ikke komme op. Jeg kommer op. Okay. That part. Yay. Goals are for entity. Nej, hvad? Det forstår jeg ikke. Åh, den gik ikke af. Hvor fanden gik den af i loftet, ikke nedunder? Lige hvorfor den gik af i loftet, men ikke nede. Sådan. Og checkpoint. Jeg skal have checkpoint også for helvede. Sådan der. Så. Den der vej. Og så er der trap tunnel. Ish. Fuck. Jamen, den burde jeg snart have lært. I hvert fald dem, der går helt lige ud. Når jeg prøvede så meget. Jeg synes, det er svært at komme op af den. Det er faktisk den sværeste del. There we go. Jeg skal have checkpointet. Er det ikke det samme? Og der... Okay. Okay, det er på samme måde. Okay. Det har jeg ikke lige prøvet før. Jeg skal have checkpointet. Sådan. Åh oh shit, nu går det opad. Dem er jeg dårlig til. Vent. Okay, nu vender. Nej, hvad? Hvad? Mathia, okay. Sådan der. Så, checkpoint. Ja. Åh oh, nå. Det går da hurtigt til at starte med. Jeg har en fornemmelse, at det fortsætter ikke mere. Hallo? Jeg får ondt i øjnene af det her. Og op. Sådan. Okay, det var, er det ikke det samme igen? Og der er bare en trap nedover den her gang. Og oppe også. Ah. Så det er sådan. Og hop. Nej, hvad? Hvordan fungerer det? Jo. Der er jo heldig at blive ramt alligevel. Sådan. Okay. Kæmpe i. Og her skal man bare... Jeg var lige en også i bare, og så dør jeg. Yes, man skal over dem her. Ja. Men er der et eller op i loftet der? Nej. Okay, I don't know. Yes, ja. Okay. Så er der mere is. Fuck. Jeg synes,
Nå, jeg ved sgu ikke. I don't know. Okay, du. For helvede, det er forkert vej, det der. Det er for... Nej, nej. Det er sgu den anden vej. Ja, princippet snart halvvejs, men det er så de første nemme levels. Så. Oh shit. Okay. Ja, ja, ja. Hvordan fungerer det sammen med is? Hvorfor skal man have... Jeg kan sikkert nå at lave et langt hop her. Ja, okay. Så nej, okay. Ja, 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 ja. Fuck. Når er det her? Ej, det er selvfølgelig unlucky. Ja, ja, ja. Kæmpe is, okay. Hvad skal man... Ej, speedy. What? Ah, okay. Kan man gøre sådan et eller andet? Hvordan man gør? Hop, og... Så er der der. Ja, ja, ja. Okay. Så er der is igen. Og så... Okay. Okay, du er ikke sådan... Ej, okay. Og... Yeet! Yeet! Ja, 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 perfekt. Okay. Okay, hvad så her? Okay, så den her gang... What? Okay, så nu vil sådan levels, de vil være kombineret af forskellige ting. Og så vil de være længere. What? Hey, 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 hey. Hey, what? What? What the fuck? Hvad skete der? Er der en usynlig væg? Nej. Er det... Okay, man skal hoppe helt derude, for at det ikke bugger. Okay. Vent lidt. Ah, okay. Ja, så er der der. Åh, så skal man bait. What? Dør man ikke her? Ah, dommer! Dommer! Respawn? Altså, hvad er det, jeg støder imod, det er det der irriterende? Okay, respawn. Ja, tak. Og så skal jeg nå at dukke mig. Okay. Se, se, jeg glider. Ah, ligesom jeg hopper ind i et eller andet, en usynlig væg og sådan noget igen. Ja. Nej, ikke noget. Dommer. Ej, det er også unfair. Der er vel spawn protection her gået fra. Igen her. Ej, hvad? Ah, okay. Man gør det her også? Nej. Ah, jeg fik checkpointet. Jeg fik checkpointet. Jeg fik checkpointet. Ikke også? Jeg fik check... Godt nok. Godt nok. Godt nok. Okay, den her vej så. Hvordan... Ah, okay. Åh, oh, shit. Det var overhovedet ikke nok. Jeg skal simpelthen... Jeg skal gøre sådan her, og skal jeg hoppe ned. Sådan der. Meget mere fart på. Ja, ja, ja. Okay, what? Okay, det var... Nej, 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 nej. Det må jeg ikke klare på. Jeg har holdt den første del. Nej, nah, fuck. Må jeg ikke nok fart på. Vi har den nu. Kæmpe i. Og så der. Og ja, ja, ja. Ah, dommer. Fuck. Hvorfor rammer jeg hele tiden den der dumme kant? Kæmpe i, kæmpe i. Åh, ja, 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 ja. Ja, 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 what? What? Nå, så skal man zigzag. Okay, is går væk. Tak. Man skal zigzag lidt mere end det der. Ej, ja, ja. Okay, hvor langt 18, kan man se det? Den er faktisk ret lang. Okay. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Og skal man fortsætte? Fuck. Ja, ja.
Okay, pyha, okay. What? Are you kidding me? Det er svært, det tror jeg gerne på. Okay, så skal jeg på den her. Skal jeg bait fra is af? Are you kidding me? What? Det var det for den her video. Jeg skal nok prøve lidt mere. Det virker bare... What? Oh my god. Oh shit. Kan vi ikke nå det der? Altså det kan jeg ikke lige forstå, hvordan fanden der skulle være mening. Eller hvad muligheder. Men så man gør sådan... Ja, what? Jeg gør en. Jeg lavede en. Jeg ved ikke, hvordan jeg gjorde det. Det er overhovedet ikke tæt på. Nej, det er for meget. Nej, det var det ikke. Nej! Jeg synes, det er mærkeligt, at de trigger nogle gange, de der. Jeg var i gang, altså. Jeg ved ikke noget. Løb. Run. Ja. Okay, så ved jeg det. Så skal jeg kun bait. 2. Ja. Man skal være så præcis. What the fuck? Man kan ikke trigger sådan her med noget her. Ej, pis. Det kunne ellers være nice. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde, men jeg gjorde det. Okay. Oh shit. Oh my god. Oh my god, I don't like this. Nej, skal jeg gøre det igen? Nej. Ja. Nej. Kan man måske stå op? Ja, det kan man godt. Okay, det går det nemmere. Hvor er det? Åh, oh, shit. Er det ikke det sidste? Jeg laver sådan 2 hop. Okay. Oh my god. Ja, ja. Og væk. Is væk. Ja, ja. Åh, jeg var så bange for at ramme den der. Den her er svær. Den er mærkelig at klare. Og for... Okay, det ser også mærkeligt ud. What? Er hvad? I do not understand this. Hvorfor dør jeg da? What? Okay, her må jeg ikke bruge spawn protection. Okay. Altså nu venter jeg lige med det, og så lader jeg bruge spawn protection, men på et tidspunkt, hvis det tager for lang tid, så bruger jeg det. Gør den sådan, den hopper igen sådan, ligesom med hver eneste level, at der er sådan en usynlig væg, man bare rammer, og det er virkelig irriterende. Ja, det sidder der, det bliver sådan skubbet ud, det er virkelig irriterende. Prøv at spawn protection, det er ligegang med. Jeg dør alligevel, fuck, nej, jeg dør alligevel, fordi jeg er så dårlig. Jeg støder ind i alt, jeg kan støde ind i. Virkelig alt. Jeg kan godt se, den er glitchy, den her. Nå, jeg klarer den. Med spawn protection, men det siger vi ikke nogen. Okay. Ja. 24. Hvorfor? Er der et eller andet? Nej, der er ikke noget her. Okay. Okay, så er der en lang trap tunnel. Okay. Åh, du. Fuck, gå af. Hallo. Gå lige af, tak. Sådan.
Ja. Oh shit, den er lang. Okay, der var længere, end jeg troede. Fuck. Jamen, det er muligt, den her. Jeg skal godt finde ud af dem. Jeg skal bare lige tage mig sammen. Fuck. Okay, gulvet med. Det er lige meget. Ja. Okay, godt nok. Okay, sidste level. Der skal man time et par hop lige nede. Hvad står der? Speedrun, okay. Løb! Ja, nej. Det virker bare ikke så svært som nogle af de andre level. Okay, det siger jeg. Man skal virkelig time den. Okay. I can do this. Do it. I can do it. Nej, hvad fanden er det, jeg prøver at sige? I can do this. Nej, det kan jeg ikke. I hvert fald ikke der. Oh my god. Ah, fuck. Okay, der skal man hoppe med det samme igen. Okay, så skal man dreje os. Shit. Ja. Og drej. Oh shit. Jeg skal huske lidt af hoppe. Ja. Ej, fuck. Nej, jeg drejede for skat. Jeg drejede for skarpt. Ja. Ja. Oh shit. Ja. Oh fuck. Oh shit. What, det er langt. What, man skal langt. Oh my god. Af min hånd. Ja. We got this now. We got this. Åh, der var døre. Jeg glemte. Nej, der var døre. Jeg havde glemt, der var døre. Ja, okay. Here we go. Husk dørene. Der er mere endnu. Oh my god. Yeah. Oh my god. Jeg er glad. Oh my god. Oh, det føles godt. Okay. Hujah. Og da kæft, det er dejligt, at lige blive færdig med det map der. Det var da godt nok. Det er ikke engang, for jeg brugte så lang tid på mappet, men det der sidste level, det var bare godt nok forfærdeligt. Jeg ved det ikke. Nej, jeg skal ikke starte igen. Nu har jeg klaret det her. Jeg har vundet. Nej.